Du kender ham godt. Ham, der snupper din p-plads. Ligger helt op i røven på dig. Selvom de åbenlyst er værd, at du selv kæmper for at komme forbi. Først tænker du, sikke en nar. Og så kommer den næste tanke. Jeg vil også være chef. Men allerførst, hvad kendetegner en rigtig chefbil? Det er meget enkelt. Jo større og stærkere, des bedre. Så nu giver jeg dig lige 5 mulige biler, der gør dig til chef ude i trafikken. Nummer 1. Audi RS6. Audi RS6 er bilen, der får dig til at ligne chefen over alle chefer. Selvom du ligger nederst i hierarkiet under hunden derhjemme. Det eneste, du aldrig må gøre, aldrig må gøre, undgå altid at smile til folk, når du passerer dem i alt for høj fart. Og selvfølgelig skal din Audi RS6 være rød. Du bliver nemlig aldrig flokkens alfahan, hvis du går op i noget så ligegyldigt som værditab. Nummer 2. En hvilken som helst US truck med V8 motor. Måske en Dodge Ram. Eller en Ford F-150 Velociraptor. Men vær aldrig i tvivl. Blandt amerikanere er en Hummer H1 klart at foretrække. Nummer 3. Alt hvad firmaet Mansory producerer. Altså hvis Mansory først kaster sig over din Mercedes, så kommer du i sidste ende til at ligne en, der spiser små børn og hundevalpe til morgenmad. Og så er der alle de andre tyske tuningsfirmaer. For eksempel Alpina. Du ved, dem der tuner BMW. Men af en eller anden mærkelig grund, gør en Alpina-tuning, der er mere til gentleman end til chef. Faktisk er en Alpina-tuning lige så god stil, som hvis du havde købt en Jaguar XJ. Hvis du er en elendig chef, altså chef på arbejdeschef, ikke chef i trafikken chef, køb en Jaguar XJ. Det er et super godt alibi. Der er ikke nogen røvhuller, der kører Jaguar. Men tilbage til Mercedes. Mercedes kan nemlig godt selv, uden at få hjælp fra forskellige tuningsfirmaer. Hvis du for eksempel ser en Mercedes CLS, sidder der altid en chef bag rattet, som helt sikkert betaler mindre skat end dig, selvom du er på SU. Men de der lave biler er ved at gå mode. For at være en ægte chef, skal du kunne kigge hen over pøblen. Mercedes har masser af chefbiler på programmet. Og den her, den kan altså også noget. Mercedes GLS er en S-klasse i høj udgave. Men hvor du i S-klasse kigger ud på folk, kigger du ned på resten af verden i en GLS. Mercedes GLS er et kæmpestort, fantastisk, teknologisk vidunder med ufattelig meget plads og blærede tekniske løsninger. Lad os starte her. Altså det her, det er jo en kæmpe bil, der er 2 meter bred, 5 meter og 20 lang og 2 meter høj. Og det betyder altså også, at der er en fandens masse plads i bagagerummet. Så venter man, mens man står og hygger sig med, at man har så mange penge, at man kan købe en bil, der kan det her. Sådan. Cirka 2,5 kubikmeter. En hver håndværkerstrøm. Og hvad man også kan, som man ikke kan på billige biler. Du kan rejse sæderne igen med elmotorer. Når du så nu har siddet heroppe på bagsædet nogle timer og begyndt at kede dig, og godt vil surfe lidt. Hvad fanden piller man den af? Der sidder simpelthen en lille motor, som skubber den op. Og det er ikke kun en tablet. Komfort. Det er også et betjeningspanel. Og så kan du selvfølgelig også styre din musik og få lyden ud over det her gigantiske Burmeister-anlæg. Burmeister? Burmeister? Jeg ved det ikke. Tror det er tysk? Ja, Berner. Det er tysk, men det hedder Burmester og ikke Burmeister. Og så vælter det bare ind med lys alle vejen. Skylightet her, kombineret med en lys kabine, gør bare, at du har den her helt fantastiske fornemmelse af masser af plads og rum. Jeg skulle ikke se på, at jeg gider til det om mere. Så jeg kigger ned i motorrummet og se, hvad der sker. Det, jeg ved, der sker, det er, at der ligger en 2,9 liters dieselmotor på. Jeg tror, den har 376. Skal vi tjekke? Den har ikke så mange, som jeg troede. 330? 0-100 på 6,3 sekunder. Gud ved, hvem der er interesseret at vide det. Forkert lyd. Til gengæld er den her lyd helt rigtig. Prøv at høre, drenge og piger. Og dørene trækker naturligvis i af sig selv. Men hvad er det her, Mercedes? Det er nemlig ikke udsynningen. Nej, den kommer nemlig ud herover. Skam jer. Det her, det er ikke den allernyeste Mercedes, så det kan du blandt andet se på rattet. Den nye E-klasse og den nye S-klasse har det nye rat. Men ved du hvad? Det skal du bare være glad for. Fordi det her rat, det er federe.
der er rigtig fysiske knapper på, og den er markant nemmere at betjene end både E-klassen og S-klassen. Række 6'er, 330 hestekræfter, 700 Nm. Det er jo ikke verdens største og hurtigste dieselmotor. Men det er jo rigeligt. Seriously, du har ikke brug for mere i nogen som helst luksusbil på den her størrelse. GLS er nemlig bygget til at kunne noget andet. Du har den her fantastiske fornemmelse af at sidde on top of the world. Du kigger ned på alle de andre. Pøblen, taberne, fattigrøvene. Men GLS er altså ikke den mest støjkomfortable bil i sin klasse. BMW X7 er bedre. Og jeg troede faktisk aldrig, at jeg skulle komme til at sige, at der findes en BMW, der er mere komfortabel end en Mercedes. Men det med støjen, det skyldes én ting. Dækkene. 335 R23. Jeg gentager. 335 R23. De er jo lige så store som hjulene på en HT-bus. Derfor er den stor. Det er ligesom at køre en bus. Bortset fra, at jeg simpelthen ikke kan holde ud at køre bus, fordi den er fyldt med mennesker. Men prøv her. Jeg vil sgu da hellere have en S-klasse, end jeg vil have denne her. Men det er jo, fordi jeg ikke forstår SUV'er. Altså, de kører ringere, de vugger mere. En S-klasse kører jo fuldstændig perfekt. Men jeg er nødt til at vurdere GLS ud fra dens præmis. At folk hellere vil have høje GLS'er, end velkørende S-klasser. Og på den baggrund er GLS vellykket. Den her model med det kæmpe store hjul mangler dog fokus. Den kan ikke bestemme sig til, om den skal være en luksusflyder eller en gangstersled. Nu tror jeg sgu, den er der.